I disse forsøg vil vi finde ud af, hvilken påvirkning de forskellige indgreb har. Vi starter med at lave en opløsning, hvor vi tilsætter 0,1 molar jern-3-nitrat og 0,1 molar thiocyanat. Jern reagerer med thiocyanat og danner jern-thiocyanat. Før reaktionen var opløsningen gul, og efter reaktionen blev opløsningen rød med det samme. Denne opløsning fordelte vi i 7 reagensglas, hvor vi foretog os nogle forskellige indgreb. I det første indgreb tilsatte vi en spadelfuld fast jern-3-nitrat. Dette gør, at vi får mere af jernionerne. Da vi får mere af reaktanten, bliver nævneren i reaktionsbrøken større, hvilket medfører, at hele brøken bliver mindre. For at der skal opnås ligevægt igen, skal forskydningen derfor gå mod højre, da vi så vil få mere af produktet, og ligevægten vil indstilles. Farven på opløsningen bliver mørkerød, hvilket støtter os i, at der bliver dannet mere af produktet, for at ligevægten kan indstilles. Og når der er ligevægt, er reaktionsbrøken lige med ligevægtskonstanten. I det andet indgreb blev der tilsat ascorbinsyre, hvilket formindsker jernionerne i opløsningen. Dette gør, at nævneren i reaktionsbrøken bliver mindre, mens hele reaktionsbrøken bliver større. For at der kan skabes ligevægt igen, skal forskydningen gå mod venstre, så der bliver dannet mere af reaktanterne. Dette gør, at reaktionsbrøken bliver lige med ligevægtskonstanten. Opløsningens farve bliver gullig, hvilket igen støtter os i, at der bliver dannet mere af reaktanterne, for at ligevægten kan indstille sig. I det tredje indgreb tilsætter vi natriumtiocyanat i fast form, hvilket gør, at der bliver mere af reaktanten thiocyanat. Dette gør, at nævneren i reaktionsbrøken bliver større, hvilket gør, at hele reaktionsbrøken bliver mindre. Det vil sige, at forskydningen skal ske mod højre, så ligevægten kan indstille sig, og reaktionsbrøken bliver lige med ligevægtskonstanten. Opløsningen bliver mørkerød, hvilket støtter os i, at forskydningen er sket mod højre. Inden vi lavede det fjerde indgreb, lavede vi først et forforsøg, hvor vi tilsatte et par dråber sølvnitrat til natriumtiocyanat. Dette gjorde, at thiocyanat blev bundfældet, og hvilket medfører, at thiocyanat-ionkoncentrationen falder. I selve indgrebet skulle vi tilsætte et par dråber sølvnitrat til den opløsning, vi lavede i starten. Dette gjorde, at opløsningen blev lysere, og det vil så sige, at sølvnitrat har den virkning, at forskydningen sker mod venstre. Som vi ved fra vores forforsøg, vil sølvionerne reagere med thiocyanat-ionerne, hvor det så vil bundfælde. Dette gør, at der bliver mindre af reaktanten thiocyanat-ion. Og ifølge Le Chatelets princip, som lyder på et ydre indgreb i et ligevægtssystem, fremkalder en forskydning, som formindsker virkningen af indgrebet. Og det er så i vores tilfælde ved, at forskydningen skal gå mod venstre, da virkningen, som sølvnitraten skaber, dermed vil formindskes. I det femte indgreb satte vi et af reagensglassene ned i et varmt vand, hvor der var 50 grader Celsius. Ligevægten vil ifølge Le Chatelets princip forskydes mod den varmekrævende side, som også kaldes en endoterme retning, det vil sige mod venstre. Dette kan man også se, da opløsningen blev en lysere rød. Det sjette reagensglas blev sat ned i koldt vand. Ligevægten vil ifølge Le Chatelets princip forskydes mod den varmeafgivende side, som også kaldes en eksoterme retning, det vil sige mod højre. Dette kan man også se, da opløsningen i reagensglasset blev mere mørkerød. I det sjette angreb tog vi vores opløsning, som vi lavede i starten, og så tog vi 2 bæreglas og hældte den samme mængde af opløsning i hver. Den ene fortyndede vi til det dobbelte volumen ved at tilsætte vand. Vi skulle nu se på disse 2 opløsninger fra siden og oppefra. Når man ser glasene fra siden, kan man ikke se, om der er sket en forskydning, eller om det er i ligevægt. Derimod kan man se farveændringen, når man kigger oppefra. Hvis der er sket en farveændring, er der også sket en forskydning på den fortyndede glas. Ifølge Le Chatelets princip vil forskydningen gå mod den side med flest partikler, når der er sket en fortynding. I vores tilfælde vil forskydningen gå mod højre, og dette bliver bekræftet, da farven bliver lysere, når man kigger oppefra. Det vil sige, at forskydningen er sket mod venstre, da der er dannet mere af reaktanterne.